Mit navn er Benjamin Frislund. Jeg har kørt motorsport siden jeg var 7 år gammel, og jeg drømmer om at vinde Le Mans. When they hear the sound of the drum, they'll be saying, oh Lord, here they come. Yeah, here we come. Huh, here we come. Here we come. Jeg bor med min far og min lillebror i en lille by ved navn Aarup, meget tæt for Roskilde. Min far er mekaniker, og han er også min allerstørste støtte. Derover har vi begge to en meget, meget stor passion for motorsport. Min far har selv kørt motorcykel som ung. Det er så en del kilo siden. Bag mig har jeg min manager Kim, som også går meget op i motorsport. Han står for at styre på tropperne og have den daglige kontakt med vores sponsorer. Motorsport er helt klart en af de farligere sportsgrene, og det kan lidt gå galt, og det er det også gjort for mig. Selvom der er risiko for, at det går galt, har jeg altid gjort efter det motto, der lyder pokal eller hospital. Motorsport betyder alt for mig. Jeg har benzin i blodet, og jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skulle lave, hvis jeg ikke havde med motorsport at gøre. En lille sjov historie er faktisk, at vandet på min mor gik på en go-kartbane til en julefrokost. Jeg tror sgu, jeg kunne lukke benzin og gerne ville ud i en fart. Vi er heldige at have nogle fantastiske sponsorer, som gør det muligt for Benjamin at fortsætte med at dyrke hans sport og rykke op i nogle højere klasser. Benjamins store drøm er at leve af motorsport på fuld tid, og det kommer han til. Yeah, here we come. På trods af de udfordringer, der er, så står drømmen klar, og det er at stå øverst på podiet til Le Mans. Here we come. Here we come.